Jeg vil gerne fortælle jer lidt om de tanker og refleksioner, jeg har gjort mig over mit lille firma her hen over sommeren, nu hvor kunderne ikke lige fremstår i kø. I disse krisetider, om fremtiden, min arbejdsdag, om hvorfor jeg gør det, jeg gør. Hvorfor jeg ikke bare har et job, der giver penge på kontoren. Hvorfor gør jeg det? Hvorfor? Det har alt sammen noget med ham her at gøre. Dette lille dyr, det er faktisk hans skyld. Passionen for uld, videnskaben, love. Det er så fantastisk, hvad jeg kan lave ud af den uld, der sidder på ryggen af ham, den lille fyr, der spiser græs, mens pelsen den gror. Hvorfor? Så jeg kan pynte mig, holde mig varm og kold. Ulden og silken i kombination, filte sammen med sæbevand og kærlighed. Den blanke silke og den bløde uld varmer min krop, så jeg kan pynte mig. Hvorfor? Farverne er uendelige, i kombination, tone i tone, hver for sig og langt fra hinanden, og alligevel så tæt på. Hvad skal jeg vælge? Kan jeg vælge? Hvilket humør er jeg i dag? Hvorfor? Ulden har så mange muligheder. Jeg har så mange muligheder. Hvad vil jeg med den? Jeg vil spinde den, strikke den, hækle den, filte den, farve den. Et utømmeligt hav af muligheder. Hvorfor? Der hvor det går hen og bliver bedst for mig, og nu snakker vi rent arbejdsmæssigt, ikke? Det er, når jeg kan lave noget, der ligner pelsen, fåret. Der hvor den kommer fra, pels, så bliver jeg 2 meter høj af lykkefølelse. Begejstringen vil ingen ende tage. Så står jeg der i mit værksted, og bliver en lille smule overrasket over mig selv. Hvor kom det fra? Den dag, der er der bare ikke noget hvorfor. Det vil jo ingen ende tage. Alle de valg, jeg skal vælge. Hvad skal det blive til? Hvordan skal det se ud? Hvad skal det bruges til? Skal det farves? Og i så fald, hvilken farve? Hvorfor lige den farve? Hvem kommer til at gå med det? Hvorfor overhovedet lave det? Hvorfor? Fordi det gør mig glad. Fordi det gør noget ved mig inden i. Fordi det gør mig rig. Nej, der er vi så ikke kommet til nu. Men frem, glæde, friheden til at gøre det. At jeg kan gøre det, det er stort. Så hvorfor? Det presser sig på som en idé. En spirende tanke, der bobler min hjerne. Hvad nu, hvis jeg gør sådan? Hvad sker der så? Hvordan kan jeg få det til at se sådan ud? Tanker og tanker. Og mange timer senere, så kan jeg så sige, duer, duer ikke. Hvorfor? Og så er det så med ham her igen. Nu har han så bare taget nogle af alle sine venner med, der også vil klippes og filtes og farves. Jeg kender ham jo slet ikke, men jeg kender hans pels, hans uld, hans lugt, hans varme, hans sjæl, ulden mellem mine fingre. Vi taler samme sprog uden at sige et ord. Og så filter jeg, så sker magi. Hvorfor eller hvordan? Jeg har heroppe min silke og min uldfiber, og dem lægger jeg så ud på et stykke forstof, sådan i tyndt lag, så silkefiberne først og ulden ovenpå, og så kan man se dem op på hele tiden, fordi det er så tyndt. Når så alle de der fiber de ligger, som de skal, så kommer jeg så sæbevand på, og så ruller jeg det sammen til sådan en pølse, og så og den ruller jeg så i tørretumbleren. Og så når den kommer ud derfra, så hænger alle fiberne så forhåbentlig sammen, så jeg kan filte det færdigt. Her ses så det færdigfiltede materiale, og alt efter hvordan det så skal farves, så bliver det behandlet forskelligt. Noget af det, det bliver lagt i blod i en saltvandsopløsning, og andet det bliver så rullet sammen og kommer direkte ned i farvebryderne, hvor det så farves færdigt dernede. Det der så har ligget i blod i saltvandsopløsning, det bliver så spredt ud på et stykke plastik, og så kommer jeg så farve på, og det kan jo så være mere eller mindre farve alt efter, hvordan jeg vil have det. Og det skal så dampfixeres færdigt, så farven bliver hængende og ikke falder af på kunden. Ikke? Måske skal farves, og så er det der igen.
Tanker, idéer, billeder og valg, der skal træffes. Beslutninger skal tages. Når det er helt færdigt, eller er færdigt nu, hvem er mine kunder? Har jeg overhovedet nogen kunder? Hvorfor? Hvert år tager jeg til Saltum Uldfestival, og sidste år der havde jeg en særlig oplevelse, som jeg godt vil dele med jer. Jeg gik hen, hvor forhyrden holder til med sin for, og så satte jeg mig ned på huk for at tage de her billeder. Der var ikke andre derhenne end mig på det tidspunkt. Pludselig så kommer der får hen til mig, og vi nusses bag øret. Hvilken lykke føles i min krop. Mens vi sidder og nusser, så kommer der børn og voksne til. Nogle børn, de går hen til de andre får for at klappe dem. Der opstår uro i flokken, og fårene løber væk fra disse børn. Fårehyrden siger højt, det er en tillidssag, og fårene kommer hen til jer. I må ikke jagte dem. Et spørgsmål om tillid. Jeg sad der, og tårerne de løb ned ad min kind. Denne lille fyr havde tillid til mig, og vi kender slet ikke hinanden. Det var et stort øjeblik, og jeg er stadigvæk rørt af denne oplevelse i mit hjerte. Så hvorfor? Hvorfor bliver jeg ved? Fordi jeg kan? Nej, fordi jeg simpelthen bare ikke kan lade være. Tak.